begyndelsen var alting sort. Og bossen så, at det var skidt. Derpå skabte han lyset. Boss så, at det var godt. Derpå skabte han manden. Hallo. Og Boss så, at det var godt. Men manden kedede sig. Og Boss så, at det var skidt. Derpå sendte han manden en værktøjskasse. Og manden kunne bygge. Boss så, at det var skidt. Manden byggede hjulet. Boss så, at det var godt. Og manden byggede skibet. Boss så, at det var godt. Og manden byggede lokomotivet. Boss så, at det var godt. Men manden kedede sig og blev sulten. Og Boss så, at det var skidt. Derpå sendte Boss med en dame. Og hun havde kage med. Boss så, at det var godt. Men manden havde nu ikke mere tid til at bygge. Det var skidt. Manden byggede en kampvogn. Og Boss så, det var skidt. Og manden gik i krig. Boss så, det var skidt. Derfor sendte Boss manden endnu en kage. Krigen sluttede. Og Boss så, at det var godt. Manden kom hjem fra krig. Til damen. Men der var mange ting at lave. Og manden havde ikke længere tid til sig selv. Det gør du hjem. Kom ind. Og Boss så, at det var skidt. Jeg vil bygge videre. Manden hørte en stemme bag sig. Kan du så komme der? Og vi skal også snart spise. Og manden rejste sig. Jeg kommer nu. Og Boss kiggede ned. På mands sidste kreation. Og han smilede. For nu kunne alle mænd, når de havde tid, samles et sted, hvor vi kan nørde i fred. Hvor vi kan bygge i fred. Hvor de kunne lege i fred. Og stedet HVT.dk. Og Boss så, at det var godt.